AI er en kæmpe udvikling. Især de senere år har AI haft en kæmpe indflydelse i vores hverdagsliv. Alt fra sjove chathistorier til politiske face AI-skandaler. Vi vil nu gå igennem 3 store udfordringer, som vi står med i dag. Vi starter i skolerne, hvor brug af blandt andet ChatGPT og andre former for chatbots har stor indflydelse på elevers skolegang. Chatbots bliver brugt til alt fra afleveringer til normale skolelektier til snyderi i afgangsprøverne. Det er et kæmpe problem, fordi det ødelægger det danske skolesystem, som der er bygget op på, at når du færdiggør skolen, går du ud med et karakterblad, der meget gerne burde fortælle dine individuelle færdigheder, og ikke en eller anden tilfældig AI-bot, som der har skrevet din opgave dagen før. Forestil dig, at du skal til operation hos en læge, som der har brugt ChatGPT hele sin skolegang. Vil du være tryg? Eller en skolelærer, som der skal lære dig et års pensum, men har ligeledes brugt en AI-bot til at komme igennem deres uddannelse? Undervisningsministeriet er allerede i fuld gang med at finde på nye løsninger om, hvordan vi undgår ChatGPT i undervisningen, og ikke mindst til afgangsprøverne. Og man fremover skal lave alle sine afleveringer og skriftlige eksamener med papir og blyant, eller Undervisningsministeriet vælger at bygge videre på chatbots, så det kan blive brugt i visse situationer i undervisningen. Det må tiden vise sig. Vi mennesker har altid kæmpet om tingene, om det var territorier i forhold til landegrænser, eller lande i sig selv, værdi som penge eller noget helt tredje. Men nu hvor vi har indført lov og kriterier, som skal opfyldes i vores samfund, går vi jo rundt og dræber for penge. Men i lige med, at vi har udviklet os som samfund, har teknologiens niveau også ændret sig. Derfor er der opstået nye former for kampe, og det er så afpresning. Afpresning foregår for det meste online i dag, og har i de seneste mange år været et stort problem. Men særligt nu, hvor vores forståelse for teknologi har ændret sig så meget, at vi kommer frem til AI, som vi har snakket om meget gennem fremlæggelsen. AI-afpresning er det, vi står overfor rigtig meget i dag. Om det er unge, der bliver påvirket, eller de voksne. Det foregår således, at folk enten kan få en AI til at generere forfalskede nøgenbilleder, eller lydbeskeder af en selv, der taler. Det er et kæmpe problem, da folk, der får tildelt de her ting, ikke ved, hvad de skal tro om billedet, og derfor kan det skabe store problemer for offeret. Desuden er det ekstremt let at producere. Det er bare et par klik på telefonen, hvilket vil sige, at afpresseren får mulighed for at masseproducere de her billeder, eller voicemails, og gøre rigtig mange mennesker til ofre. AI blev desuden skabt som værende en hjælpende hånd for os mennesker, f.eks. ChatGPT, som er en nyere søgemaskine, hvor du kan finde information, der umiddelbart ikke er direkte tilgængelig på vores allesammens Google. Udover det kan man også bruge den til igen fremstilling af billeder, videoer eller lydbeskeder, som skal kunne bruges med god omtanke og sjovt, og derfor skal det ikke udnyttes. AI-genererede billeder kan være årsagen til mange politikers fald. Du ser med det niveau, som AI er kommet til, er det nemt at forfalske billeder og få dem til at se rigtige ud. Det er et kæmpe problem, da man kan få det til at se ud som om, at nogen har gjort noget forkert, uden de faktisk gjorde det. Det er lavet et forsøg, hvor de lavede en deepfake-video af Peter Kofod, som i den falske video sagde, at Dansk Folkeparti ville danne regering med Rasmus Paludan. De gik derefter rundt på gaderne og viste videoen til offentligheden og Dansk Folkeparti. De blev alle overbevist af videoen og troede altså, at Peter Kofod ville støtte Rasmus Paludan og danne regering med ham. Men altså, det er allerede sket, at der er blevet lavet de her deepfake-videoer og billeder. Selvom at han måske ikke er en politiker, er Prince Andrew stadig en person med stor indflydelse over Storbritannien. Der blev lavet et deepfake-billede af ham, hvor han holdt om en mindreårig pige, og det fik ham til at se ud som en pædofil. Selvfølgelig var billedet ikke rigtigt, og han blev kendt skyldig. Men det her viser altså bare, at det allerede er muligt at manipulere billeder og video til en grad, hvor folk simpelthen bare tror på det.